Mathias Christensen, og jeg er sendt til Honduras med en dansk organisation, der hedder Impact. Hernede der arbejder jeg for en honduransk kirkelig organisation, der hedder Manos Extendidas. Og lige her, hvor jeg befinder mig nu, det er en af organisationens 2 feedingcentre. Her der hjælper de fattige børn. Vi er et meget fattigt område, og fra mandag til torsdag, der er der præskole. Der forbereder man 3-5-årige børn til at gå rigtig i skole. I weekenderne, som er lige så vigtigt, der giver man mad til alle de her børn rundt i området, og samtidig så støtter man nogle af de her børns videre færd i skolesystemet. Men det har man brug for sponsorer til. Man har allerede nogle sponsorer, men der er kraftigt brug for flere sponsorer. Og for kun $34, der kan du hjælpe med at sponsorere et barn. Pengene de går til uniform, til sko, til at passe på dem, hvis de bliver syge, så giver organisationen dem medicin. Og så sørger de også for, at de her børn faktisk går i skole, de ikke bliver væk. Hola, ¿cómo se llama? Aquí de la tienda de una casa. ¿Y usted? Él se llama Jesús Alan Vargas. ¿Y usted? Se llama Jesús Alan Alexander. ¿Y usted? Jessica. Du får selvfølgelig informationer omkring dit sponsorbarn, familiens status, hvad moren og faren laver, personlige informationer om, hvad barnet godt kan lide, og hvad den går og drømmer om, hvad barnet drømmer om at blive. Og så kan du selvfølgelig komme i kontakt med det her barn, sender dig breve og billeder, og de elsker at få billeder af dig. Aprender a leer, estudiar matemáticas. Estudiar la matemática. A mí me gusta la ciencia. Erika, espérate el video. Bueno.